Hej, velkommen til Sarankans Scoreverden. Nu vil jeg gerne præsentere min nye bog, som jeg har skrevet, som hedder Score, mens du hår. Min store bog, den handler om alle de scorereplikker, jeg har udført i hele mit liv. Og det vil sige rigtig mange. Nok om det. Nu vil jeg videre til min fanbrev. Det er spændende. Okay. Mine fans de skriver, så ikke en anonym, han har skrevet til mig, han er vist ny her. Det er en, hej, Score Sarankan. Vil du ikke please hjælpe mig med at score denne pige, som jeg er dybt forelsket i? Hun er den dejligste, og jeg vil hende gerne rigtig meget. Nu vil vi gerne finde Kasper Løg. Kom. Og det gør vi nu. Vi skal finde ham, Kasper Løg. Vi er inde i hans hus. Det er et rigtig stort hus, så jeg tror, han er meget rig. Bakker. Vi kan ikke finde ham lige nu, så vi skal finde ham. Okay? Undskyld, har du set ham, Kasper Løg? Ja, okay. Fem, og vi kan stadig ikke finde ham. Husk at score, mens I er hår. Og nu er vi snart nået frem. Nu går vi nedenunder. Min pik og hår. Vi har fundet ham. Og kæft, du er grim. Ja, det er derfor, du skal have min hjælp, ikke? Jeg skal nok gøre dig til en pæn dreng. Har du nogle tips? Om jeg har nogle gode tips? Altså, har du ikke set min nye bog? Det er så meget Kasper i bogen. Kom, Kasper. Se. I min bog, score mens du hår, står der. Nu. For at score, man skal være pæn, lækker, sød og sort, før man kan score så godt som Saran kan. Men du skal bare score den pige. Er hun overhovedet pæn? Ja. Er hun pæn? Ja. Ej, så er det desværre ikke noget håb. det må jeg sige. Nej!